og det lyder sådan her. Og det griber an ved det, som Jakob netop åbnede for. For cirka godt 1200 år siden, det var i år 794, der blev der afholdt et møde. Det var et møde, som var indkaldt af Karl den Store. Karl den Store, han var frankernes konge dengang. Senere blev han kejser i det vestromerske rige. Det var det rige, som har udviklet sig til det moderne Vesteuropa. Altså til den verdensdel, hvor vi nu befinder os og bor. Og mødet, som Karl den Store indkaldte, det blev holdt i Frankfurt. Og derfor så kender eftertiden det som Frankfurterkoncilet. Og så kan det være, at jeg allerede nu sidder og spørger, hold det op, hvorfor siger han det, og hvilken interesse kan det møde, som nogen nede i Frankfurt holdt, og så nogle år siden her for os i dag. Jo, det har følgende indhold, eller følgende interesse for os. Koncilet i Frankfurt, det markerer et af de første klare tegn på, at man i Vesten, i den vestlige kirke, begyndte at lægge afstand til den ortodokse tro. Og her er vi jo ved at mærke, før der er tale om egentlige skismaer, eller før en formel splittelse har fundet sted. Men altså, på Frankfurterkoncilet lægger man ikke desto mindre kimen til de senere åbne splittelser. På mødet i Frankfurt i 794, det var Karl den Store, og dermed den vestlige, om vi vil, teologis svar eller reaktion på det sidste af de syv økumeniske konciler, som den ortodokse kirke er bygget på, koncilet i Nikæa i år 787. Det syvende koncil i Nikæa, som altså var syv år før Frankfurterkoncilet, det beskæftigede sig særligt med ikoner. Og det gjorde det, fordi at der i 150 år forud for det syvende koncil havde pågået i kirken en meget voldsom konfrontation mellem de såkaldte ikonoklaster. Ikonoklaster, det betyder billedstormere eller billedmodstandere. Og så dem, som mente, at ikonerne havde og fortsat skulle have deres retmæssige plads i kirken. Der har været en voldsom konfrontation igennem, som sagt, 150 år. Og det syvende koncil, det sikrede med sine resolutioner, ikonerne sikrede de hellige ikoners fremtidige plads i den ortodokse kirke, i kirkens teologi, i kirkens liturgi og bønspraksis. Hvordan hænger det sammen, det her? Hvad var det, der er mere præcist, at Karl den Store og hans teologer i Frankfurt reagerede imod? Jo, man havde selvfølgelig rundt i den kirkelige verden fået meddelelse om de vedtagelser, der var gjort på det syvende økumeniske koncil. Og Frankfurterkoncilet, det blev sammenkaldt for og kommentere på det, for at reagere på det syvende koncil. Og kort fortalt, så vedtog Frankfurterkoncilet en formulering, der lyder sådan her. Vi afviser det syvende koncil. Vi vil ikke tilbede ikoner, sådan som de gør i den østlige kirke. Vi vil heller ikke forbyde ikoner, men vi understreger, at ikonerne, billederne, alene må tjene dekorative formål. Så kan man høre, at her er en bane tegnet op til en vej, der er meget anderledes end den, som man siden har fulgt i den ortodokse kirke. Der markeres
reelle forskel her på det syvende økumeniske koncil i 187, altså 7 år tidligere, ja, der havde man stået over for, hvad kirken opfattede som et frontalangreb på kirkens tro, et frontalangreb på troen på, at Guds søn virkelig var blevet menneske. Man stod over for en blank afvisning af inkarnationen som kropslig virkelighed, og kun med de allerstørste teologiske og for den sags skyld også politiske anstrengelser, så lykkedes det at forsvare den ortodokse tro. Og når det gælder det teologiske svar og forsvar for ikonerne, så kommer man ikke udenom en af de hellige, den hellige Johannes af Damaskus, som hvad det her angår er og var dengang kirkens ankermand. Billedstormerne, ikonoklasterne, billedmodstanderne, ja, de opererede med tanker, som dem vi var inde på for lidt siden, med at det materielle ikke var fint nok til at være bærer af guddommeligheden, og derfor ønskede de billederne ud af kirken. Og som argumentation for deres holdning, så refererede de til, eller påbrugte de sig, billedforbudene i Gamle Testamente. I må ikke gøre jer noget udskåret billede osv. Og derfor så imødegår Johannes af Damaskus dem med følgende ord, og jeg citerer, hvad den hellige Johannes af Damaskus skrev. Han skrev: tidligere, da intet menneske havde set Gud, var et forbud mod at afbilde ham sikkert meningsfuldt. Men nu, så fortsætter Johannes, men nu, hvor Gud er blevet menneske af kød og blod, ligesom os, og hvor jeg kan se ham og røre ved ham, så maler jeg det, jeg ser. Johannes, nemlig Johannes af Damaskus, han argumenterer, som I kan høre her, i sit forsvar for ikonerne på den måde, at siden Kristus, eller fordi Kristus er blevet menneske i kød og blod, så er der ikke, i hvert fald ikke længere, nogen gyldig argumentation imod at gøre ham nærværende i kirken ved hjælp af billeder og ikoner. Samme gælder for Guds moder og alle de hellige. Tværtimod, siger den hellige Johannes af Damaskus, vi fejrer vores gudstjenester i kirken sammen med de hellige fra alle tider i troens forvisning om, at de mystiske er til stede, altså at de hellige mystiske er til stede sammen med os via deres billeder og via ikonerne, beder vi de hellige gå i forbøn for os hos Gud. Så ikonen er for den ortodokse troende så at sige det synlige tegn på, at Kristus virkelig, ikke som et spøgelse eller som et fatamorgana, men virkelig er blevet menneske. Og ikonerne er de hellige. Det er det synlige tegn på, at hvert menneske i kirken kan få del i Kristi hellighed og nå frem til den teosis, til den guddommeliggørelse, som vi har nævnt igen og igen. Nå frem til den kristelighed, som jo er så centralt et begreb i den ortodokse teologi. Så ikoner er på den ortodokse tanke Guds nådes billeder. Og nåden, det er derfor den ortodokse teologi Guds forvandlende kraft. Den kraft, som i de hellige potentielt i hvert eneste menneske, som inderligt beder Gud om, det udvirker guddommeliggørelsen. Det strømmer som en lysende flod igennem hele kirkens ikonografi og igennem hele den ikonografiske tradition, at de hellige, som afbildes, det er dem, som er blevet forvandlet af Kristi lys. Og på den måde, så kan man
efter ortodox forståelse sige, at dybest set så er enhver ikon, lige meget hvem den fremstiller, en Kristus-ikon, fordi den altid afbilder den hellige, som har virkelig gjort ved Guds nåde sin Gud billedlige. Så der blev spurgt på et tidspunkt her, om der er plads til ikonerne i luthersk folkekirkelig regi. Og efter det, der her sagt, så er svaret nej. Det er der ikke. For den protestantiske kirke har ikke rum for de hellige ikoner. I hvert fald ikke, hvis lutherske troende og præster tager deres egen tradition alvorligt. Vi får jo til, at man kan nok ikke svare helt entydigt, men hvad betyder det? Ja, det betyder, at der er jo interesse for ikoner nu for tiden i mange kristne miljøer, også ikke ortodoxe miljøer. Og svaret, eller det der med, at man ikke kan svare helt entydigt, ja, det indebærer jo, at i interessen for ikoner blandt ikke ortodoxe kristne, så kan der være en mere eller mindre erkendt længsen hen imod at blive fuldt og helt del af den ortodoxe tradition og træde ind i den ortodoxe kirke. Og den bevægelse, som jeg her antyder, den er der faktisk en del eksempler på mennesker, som med udgangspunkt med afsæt i en interesse for ikoner som æstetik og billedkunst, gradvist er vokset ind i kirken, fordi de kom til klarhed over, at kirkens traditionen er et sammenhængende hele, hvorfra de enkelte elementer ikke lader sig isolere og uddrage, i hvert fald ikke uden, at noget afgørende går tabt. Og det sidste her, det siger jeg fordi, ikke for at sige noget ondt eller angrebe nogen, men altså, nogle gange så ser man i ikke-ortodoxe kirker, typisk i danske folkekirker, så ser man mange steder, så er der indkøbt en ikon eller to, fordi man vil gerne være økumenisk, og man vil gerne ligesom pege på et mere omfattende kristent fællesskab. Og så er der indkøbt en eller to små ikoner, og de hænger, hvor der nu lige var plads til dem. Og jeg er ked af at sige oftest, eller for ikke at sige altid, så virker det som fremmede elementer, som er kommet ind i disse kirker, fordi ikonerne ikke indgår organisk, så at sige, i den teologiske og bønsmæssige helhed, som de gør i den ortodokse kirke.